Vi er ikke siddet her. Nå, der er en enkelt plads. Mange tak. Det er svært. Fordi jeg savner mig. Ja, Markus Hansen. Mit navn er Otto Hoffmann, og det er Lennart. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Men ved, jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Ham her. Men han skyndte sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen, der er præsident for rockergruppen Riders of Justice. Det var et attentat. Vi var ved om at finde alt, hvad I kan for rockergruppen Riders of Justice. Det er Emmentaler, vores face recognition ekspert. Det er noget god til at finde ting. Er det noget, I kan, uden at ligge og spurgte? I har fattet, det er det nemmeste for dig. Det er det nemmeste for mig i verden. Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rock. Nu snakker vi med ham. Jeg har nogen ihjel før. Det så i hvert fald ud som om, at... Vi har ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Vi rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal pumpe en vågestue. Vi er med. Vi starter med at placere buffer i fjeder. Ja, jeg kan bare godt lide os. Så er der ikke færdig på anden pladsen. Det er ikke her, der slår alle mennesker ihjel. Specielt ikke første gang. Til at stoppe, medmindre vi drikker den første. Hvad sker, far?